er de gamle så langt svampe? Det ved jeg ikke. De skulle købe svampe. Jeg har allerede fået svamp i min fod en gang før, jeg ikke lyst til at opleve det igen. Ja, okay, Per, det her bliver optaget, så måske skulle du passe på, hvad du siger. Du kan altid klippe det ud. Hvem siger, at jeg har lyst til det? Okay. Jeg ser ingen galt i at indtage en af de frugtlæskedrikke, mens vi planlægger vores strategi. Nå, nu kommer det. Kom, Peter, jeg tror, vi kører. Må jeg godt bede om husnøglen, så jeg kan friske fra dig? Kan for mig. Husnøglen, så jeg kan friske fra dig, når jeg kan. Ich denke, die Amerikaner. Så venter jeg lige her. Så venter jeg lige her. Så dypper du og holder den lidt nede, for vi skal lufte den ud første gang. Det er sådan en, som de har lavet tv-køkken, når de siger, at det er snydt lidt. Ja. Så er det boblerne, der kommer ud. Så venter vi lige et øjeblik, så så tager du den op igen. Og så skal den dryppe af hen over tønden, så du ikke får det på dit tøj. Lige helt gulerostræk. Så næste gang, når du kommer ind igen, dypper du bare hurtigt ned. Så du ikke holder den dernede, fordi så smelter den. Nu går du også rundt om træet. Hvor skal du starte? Jeg går rundt om træet. Rundt om træet udgår. Så du tør komme tilbage? Ja. Udenfor? Så passer det fint, så tør den lidt. Ja, det er 105, var det ikke sådan? Okay. Det bliver jo tykkere og tykkere. Hvad sker der? Du kan bare gå ind. Jeg kan lide Jamen det er en, det er bare en, det er, hvad hedder sådan en tarmand. Så venter jeg lige her. Ja, det er det, jeg mener med næste gang. Sådan, nu er det færdigt. Jeg er færdig. Skiver, så kan du lægge det her. Kan man også gerne sætte nogle af det på, så vi dykker den sidste gang. Der er også nogen, der gør. Kan du, og så skal du lige skynde at sætte det på, mens det er varmt, og så dykke den sidste gang. Kan du forestille dig, hvordan det skal se ud? Hvordan det ser ud. Sådan. Mathias, vi skal bruge noget. Jeg ved godt, hvad vi skal så.